altid frisk. Når morgenhanen galop hukler lige til sol går ned i vest. Hvad har man så gjort, når solen daler? Så har man slidt som en hest. Jeg hader bageren, men jeg holder af bolsje og lakrids. Og når der er flødeskum på bordet, er jeg der ligesom en mis. Alle ved, at 7 og 1 er 8. Det er noget, der sagtens kan forstås. Men hvis man nu ikke kan forstå det, så er man dum som en gås. Jazz trompet, det kan jeg lige at blæse. Når jeg står med trompeten, er jeg vild. Men når der er lektier, jeg skal læse, så er jeg død som en sild. Jeg kan lide at svinge med en hammer. Jeg slår søm i, så gnisterne de flyr. Men når det er fingeren, jeg rammer, så bliver jeg gal som en tyr. Tungt det er at slæbe, skralde spanden, det synes alle børn. Men hvis der er nogle, man skal tæppe, så er man stærk som en bjørn. Alle ved, at smiden her på egnen brænder fæld, men I skulle høre ham. Når han møder præsten eller degnen, så er han from som et lam. Fodboldkamp, det er ekstra røde kinder. Når man slås om en flot pokal af sølv, bliver der mål, så hjemme holdet vinder. Så bliver man kold som en øl. Nej.